Så tag rigtig godt imod manden, der staves med dobbelt O, men han er fra dobbelt A. Glenn Francisco, manden, der var inde i nieren. Niels Roos! Som om jeg er glad, hvor jeg kommer fra, det tror jeg. Mine damer her kommer han. Og lige da han har sagt det, så kigger Johnny på mig og siger, jeg skal brække mig. Og jeg er fucking dum nok til at lade folk tage billeder af mig, når jeg tager coke. Lægger jeg på. Begynder jeg sådan at sidde og tænke over alle de gange, der er nogen, der tager billeder af mig, mens jeg tager coke. Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende hen? Jeg ved ikke, hvor fanden man får fat i en flaske gammel dansk klokken 4 om morgenen i Viborg. Men lige har man jo en flaske gammel dansk op og ind eller. Og jeg kigger først på og siger, hold kæft, det var godt, jeg ikke spildte de poppers. Jeg ved ikke, om I nogensinde har lugtet stigt gammel dansk. Undskyld, jeg var fuld. Det skal aldrig... Jeg vælter ind på dyrehospitalet i Valby. Med øjen på størrelse med tekopper og en kæve, der hænger ud over skulderen. Går hen til disken, kigger på den rare dame, så siger jeg, min kat er ved at dø. Alt det sker igen. På Forsanders Fogh, han sidder derinde sådan, det har været en lang dag. Ruller Nieren og Johnson bare op i en BMW, der sådan, fuck af, man, det er Anders Fogh, man, der. Det kunne være sejt, hvis jeg bare slutte af med en historievej, og bare ryger fede med Anders Fogh, ikke? Mic drop.